Goddag, det er Benjoy Gunnarsen fra Facader. Ja, goddag. Goddag, goddag. Jeg kan forstå, at du er noget utilfreds med en facadebehandling, som vi har solgt til dig for 8 år siden. Fuldstændig korrekt. Jeg har lige købt halvpart i firmaet, så jeg har hørt det her, og jeg er ret rystet over det. Nå, okay. Har der været problemer med granulaten? Jamen, det har været helt fint. Lige for det blev lavet der, faktisk. Hver evig en står, der springer sten inde bagved. Hvad sker der? Jamen, stenen de springer. Bagved. Tror du ikke, det er fordi, du ikke har vandskuet det først? At jeg ikke har vandskuet det først? Ja. Nej. Fordi dengang, hvor I var nede og kiggede på det, ikke? Ja. Og der sagde de, det var ingen problem med den sten der. Det er ikke noget, du har fået skriftligt fra os, vel? Det er sådan, det er, ja. Jamen, har du fået det skriftligt fra os? Jeg har fået det der tilbud, det er det eneste, jeg har jo. For jeg... Fordi den erfaring, jeg har, det er i hvert fald, at det skulle vandskues først. Jamen, det skulle jeg have gjort engang, så. Jamen, det kan jeg jo ikke lave om på. Det er jo ikke vores skyld. Du kan fandme nemme tro, det er. Det vil jeg bare love dig, dog. Nu stopper det. Nu stopper det. Nej, det er ikke vores skyld, du. Nu må du kraftedeme styre det, det kan du da spørge om. Han sagde, det var ingen problem med den sten, og den blev sandblæst, og den blev sprøjt det der på, og det var kaldt lige sin. Jeg har en kopi af et brev her, som er dateret den 3. i 3. 1994, hvor vi direkte skriver, at du skal vandskure det først. Nej, du kan fandme... Har jeg skrevet noget af det? Nej, det er et brev, vi har sendt til dig. Nej, det brev har jeg ikke da. Jamen, det har jeg. Nå, jamen det har jeg ikke fået i dig i hvert fald. Det kan du have smidt væk. Ved du hvad? Jeg kan godt fortælle dig, det her, det kommer via. I kommer bare ned og får det hus lavet om. Det her, det er dit problem. Nej, det er fandme jeres problem, det vil jeg love dig. Du skal ikke komme randen til mig med det her, det kan jeg godt sige dig. Det kan du fandme tro, vi skal. Og hvis du blander Forbrugerstyrelsen ind i det, så bliver det værst for dig selv. Du kan fandme tro, jeg gør. Det bliver værst for dig selv. Og det bliver advokater, det bliver det hele, du. Ja, ja, ja. Jeg har et brev her, som er en kopi af et brev, du har fået. Jeg vil skide på dit brev, for jeg har ikke skrevet under på nogen brev. Jamen, du skal da ikke skrive under på et brev, vi sender til dig. Jeg har overhovedet ikke fået en ski af det der. Det her, det er dit eget problem, fordi du ikke har gjort det rigtige. Ved du hvad? Den sag, den er ikke færdig, det bliver lovet. Den er ikke færdig. Hvor er Han er her ikke, han er gået på forlænget weekend. Ja, det er han vel, hva'? Han er som sædvanlig væk. Nej, der står bare live, ven. Det kan jeg love dig. Har du en god arbejdskammerat, der hedder Allan Gosch? Ja, hvorfor? Vil du blive glad, hvis jeg fortæller dig det her? Allan, der har fundet på, at jeg skulle tage noget joke på dig. Det er vel løgn. Mit navn, det er Palle Bo. Satan i helvede, de har endda snakket om det. Jeg synes, jeg fornemmer, Tom, at det her det er noget, der kunne få din puls lidt op at køre. Jeg kan godt sige, at det var tæt, at jeg kom over og besøgte dig, ja. Var du klar til at give mig en røvfuld? Det kan du tro, jeg var. Det er lov dig. Nej, det må det ikke ske for mig, det der.